John noch ach immerkenach. Lische, ha mische gumma missal vi kur uder garochorum. Agus, en turrsho, ha over hand. Ha Paul erike foskelijk thuis schillen, agus a kustjol de gjo na schillenen son a kumma soker. Hai a noorsjen a torsfremas son ke Jane de hound de vil. Agus an je kloverasjen? Ja, og det her det er jo genialt fordi hvidkløver er en kvælstofsamlende afgrøde. Og når hvidkløver netop samler kvælstof, så får jeg en fantastisk hvedemærk året efter. Sådan har I ikke nok? På sådan en hvidkløvermærk her har vi 12, her er 600.000 bier her. Nede ved gården står der yderligere 1 million bier. Wow. Så når alt er ude at flyve, så er der altså 1,6 millioner bier, der er i gang med at arbejde. Agus aber usse gunjan millingelje skillen tormil. Her er der 2 kilo honning. Sådan træm. Hentet på små 10 dage. Well, fattig om jagen. As ek toe, le nedig hien, ha sin a blassige wiel. For a hier. Ha sin millisach. Konadra kudjach. Nej, så kan du forklare. Det er rå honning på hvidkløver. Mild og sød.